Så vil vi gerne se David G. op på scenen. En David G. Der skal så blæsten. Han gider vist ikke David. Ja, okay. Så hopper vi lidt og elefant videre til den næste på listen derefter. Det kan vi ikke tage, så kigger næste mand på listen. Det skal se Morten heroppe. Det er Morten. Han er der jo. Og få bare Morten til at sætte sig ned i en varm stol. Og de tre andre deltagere må gerne sætte sig tilbage på jeres stole. Og I må gerne give dig på rækkefølgen, så I skal blande lidt. Blande. Det er meget svært at blande mennesker. Ja, det er det samme som før. Der bliver stillet spørgsmål til jer tre, og I skal så svare. Det er ret simpelt. Og husk at tale tydeligt og højt, så alle kan høre det. I skal tale klart og tydeligt ind i mikrofonen. Eller løgn. Hvis jeg nu tabte min seng, ville I kunne så finde den for mig? Ja. Det tror jeg. Er I så god med hunde? En af mine kammerater har en hund. Jeg elsker hunde. Kan I lide briller? Lidt. Ja. Hvad er jeres specielle evne? Jeg kan se igennem ting. Jeg så en bestemt person. Hvad vil jeres perfekte mand være? Han har sort hår. Ja, jeg tror, jeg tager noget 2. Ja. Vi siger tusind tak til disse 4 deltagere. Håber